Hej sammen og velkommen til den her video. Ey! Den her video blev helt oversponsoreret af junkguard.dk. Jeg tænkte, nu er det en ny måned, og nu skal der komme et nyt haul op på min kanal. Der er mange af jer, som har sagt, at jeg gerne vil have flere hauls, så det her det er, hvad jeg har til jer. Og min mor, hun er med i dag faktisk. Rigtig træt. Jeg skal bruge stuen til at filme den her video, så hun lå bare her på sofaen. Men i hvert fald, så skal min mor hjælpe mig med at åbne de her pakker. Eller, du ved, lave det her haul her. Sat dem i sko. Wow. Wow. Der er de her sko her, som hedder Stroy. Stroy? Jeg ved ikke. Det er rigtig smart. Min mor vil gerne tage tøjet på, fordi det... Jeg bruger 38. Hvad størrelse er det? 42. 42. Jeg bruger 38, men den er 42. Så er der så de her bukser her. Den har sådan en brun farve, og den er fra The North Face. Den tror jeg, jeg har haft, jo. Rigtig flot. Og det er god kvalitet, den der. Ja. Kan godt låne nogle gange? Mm. Den er med elastik. Kan godt låne. Jeg er heldig. Den passer mig. Når jo venner, der skal også lige siges, at alt der tøj viser her, det er linket ned i beskrivelsesboksen. Og du kan få 20% rabat, hvis du bruger Zingo20 som rabatkode. Zingo20. Ej, det skal også lige siges, de her shorts, de er også fra Junkyard. De er måske lidt korte heroppe, men de sidder altså et godt sted. Det skal det er sådan meget... næste gang, når du bestiller. Nej. Der står her. Der står. Hvad er det? Okay, og den næste ting er... Det er mig, der skal hoppe. Det er ikke dig. Wow. Den er også passer mig. Jeg er rigtig heldig. Den kan godt passe mig også. Hun kommer til at bruge alt mit tøj på nu, jeg ved det. Jeg kan godt det røde farve her. Se. Hvad står der på den? Nå, hvad står på engelsk? Jeg kan ikke. Nej, det er på dansk. Nej. No. Team for Roma Nordic. Det her er bare sådan en helt normal t-shirt, hvor der står No time for romance. No time for romance. Den passer mig også. Den passer mig også. Det er flot. Rigtig flot. Og så den sorte bukser den låner, den bliver rigtig, rigtig, rigtig flot. Rigtig flot. Ja, jeg låner nu. Nej, du må ikke låne tøj. Hvorfor? Fordi? Okay, godt. Nej. Du er i skole, du er ikke hjemme, du er... Jeg går ikke færdig med skolen. Underbukser. Jamen, selvfølgelig, den passer ikke mig. Slet ikke. Wow. Calvin Klein. Wow. Man kan godt også bruge. Der er forskellige farver. Der er hvid. Der er rød. Og der er blå. Wow, det er strømper Nike. Nike strømper. Det er hvide, grå og sort. Moms. Hvad er det? Mavetaske. Det passer mig også. Bum, chili bum. Og der er to. Det her det er den samme taske som den her, bare i sort. De her tasker er fra Carhartt. Og så den her på. Du skal have to tasker på. Det er blå og hvid her. Den er smart. Den er til vinter, den er rigtig flot. Den har sådan en blå farve, som fader op til hvid her. Den er rigtig flot. Det er ikke noget, man har set før. Jeg har ikke set sådan nogen af stømmer før. Calvin Klein short. Den passer mig. Ja. Beige farve bukser. Det er så også mig. Den er rigtig, rigtig. Hvor er den fra? Det er fra... De her shorts, de er fra Carhartt. De ser sådan her ud. De er sådan, den har sådan en sandfarve, beige farve. Den er flot. Og kvaliteten, den er også rigtig flot. Forestil jer mig med de her shorts her, ikke? Og så har jeg en Nike Air Force under. Uff, som sko. Er der ikke mere? Var det bare det? Jeg har fået lov af dig, at jeg skal låne nogle gange. Tusind tak, fordi du har set mig i den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Det betyder også rigtig, rigtig, rigtig for mig også. Junkier. Husk, koden er Zingo20 til Lebom. Bom, bom. To tasker. Jeg kan slet ikke. Den er rigtig, rigtig flot. Vi ses, venner.